Svinget over mod André Bjerregaard. Han er hurtig og stærkere end Jesper Julesgaard Bjerregaard. Og så der Mikkel Jespersen kommer. Jesper Julesgaard. Mikkel Jespersen er det samme opmærksom på, at André Bjerregaard. Boldkontrol af Jespersen. Fint set af O'Brien op i fødderne på André Bjerregaard. Så kommer de næste. Klimmer der Jespersen. Klarer den fremlægning fra. Jamen det betyder da utrolig meget også, fordi det her med at. Jespersen kan ikke helt komme til skud. Det er så okay styret over mod Obik. Godt Horsens spil. Få den kombineret. Manglede bare lige det sidste prik. Han er der. Han er en Horsens spilmand og tilføjer det lidt finesse. Og det er det kampbillede, som vi forventer. Jeg skal se en masse til kampbillede, som vi får Horsens i to. Snorlig. Han står jo grønt i dag. Normalt så vil han gerne ligne Soro, som man siger, i sort målmandsdragt. De tre gange, han har spillet i grønt i sæsonen. Og så tager de det med, Horsens. Ja, jeg tror ikke, det gør noget for dem, at du ved, rytmen er sådan lidt afbrudt nogle gange. Egentlig også for dem selv, altså. De behøver ikke at holde det samme tempo i spillet hele tiden. Hvis de kan bruge lidt tid på en dødbold i et indkast, så gør de det. Han er på midtbanen for Lyngby. Ja. Ja, der er noget af det, synes jeg. Fordi det som indimellem så kan lykkes for Lyngby, det er jo, at en af kanterne kommer ned lige og får vendt. Tør at tage den her første berøring, som gør, at de bliver retvendt. Og hvis. Ja, det var for nemt for Sané at bare tage til sig, fordi den kunne godt være. Og op på 6. pladsen, i hvert fald indtil Sønderjyske, de møder i Midtjylland på søndag i vores aftenkamp kl. 18. Læg Mikkel Jespersen, og får han lige torden på. Forsøger at komme afsted, de får ikke noget. I stedet for mulighed for Horsens her til at komme den anden vej. Jespersen udmærket aflevering op mod Bjerregaard her. Ufarligt, og det er en af mine. Og omkring Rafael van der Vaart, at han simpelthen trækker for langt ned på banen. Og Kian Hansen. Bjerregaard får lagt den over, så er der plads til Emil Jespersen. Udligning til 1-1. Det er virkelig, virkelig flot kontraspil af Horsens her. Stort overblik af Bjerregaard. Man regner det ene point med fra denne her kamp. Han er jo egentlig offensiv midtbanespiller. Kom fra Skive, som. Sommeren 2015, han havde lavet 9 mål i sæsonen forinden i den næstbedste række. Og nu er der langt hjem for Kian Hansen. For Mensah får plads. Mensah. Jespersen, Aabæk kalder, får den der. Rigtig godt indlæg, Mikkel Jespersen samler op. Fortsat de store Horsens folk med i feltet. Nyt fornuftigt indlæg, rykker. Så er det Brøndby, der er nogle folk fanget fremme. Jespersen. Glimrende bold af Mikkel Jespersen. Josef Mens. For Brøndby. Ved du hvad? Horsens, de vil mere. Bjerregaard.
indskiftede Mikkel Jespersen. Der. Man kommer godt ud. Første aktion her fra indskiftet Mikkel Jespersen. Får den prikket op mod Andre Bjerregaard. Det er sådan set ganske udmærket lavet. Kommer med der Mikkel Jespersen. Åh, den aflevering mangler så lidt. Første divisionssæson, hvor de begge to var oprykkere fra. En sejr til hver og en ugjort. Conor O'Brien åbner måske den her oprykker-duel hurtigt op. Hartlo Hansson. En fin afslutning. Nørgaard står som en stenstøtte og dykker ned i bolden, og det var Mikkel Jespersen. Men Lasse Kryger. Jespersen, Hansson, to spillere, der gerne vil ind i banen og skabe spillet. Spørgsmålet er, om de kan få rollefordelingen til at passe. Det her gik meget fint. Jespersen ind mod Aabæk. Han bliver lige nøjagtigt pareret. Delfa Schimp. Mikkel Jespersen. God mulighed, Hansson, der ikke er bange for at trykke af fra distancen. Men uanset om det var fra distancen eller fra tæt hold, så får... Hansson i hopland. Bjerregaard på plads. Han får en mulighed. Sådan her. Jeg ved, at Silkeborg havde talt om lige præcis Finn Bogason i forhold til at undgå indlæg. Ja. Krammer. To tunge træk, men det ender med et muligt afspil. Det slår Horsens meget smart af Frederik Møller, der slår frem fra forsvaret, sender en fiboldt forsvaret, sender en Hansson. Jespersen. Lasse Kryger med en afslutning. Alt er Superliga-fodbold også i morgen. På TV3 Sport 1 OB imod Viborg. Og 15.30, og så topkamp søndag. Ja, Horsens rolig bold, og det er fuldstændig hårdt. Ja, det er godt lavet. Mensa videre til Jespersen. Jespersen med indlægget, men den får lidt for meget. Men alligevel. Fjerde hjørnespark her opgøret til AC Horsens. Jespersen tæt ind under kassen. Kauko hætter væk. Fisker. Finger bliver skubbet lidt. Det er godt. Jespersen med afslutning. Den fejler bestemt ikke noget. Glimrende forsøg fra Mikkel Jespersen. Thomas Berg raser dernede. Indlæg. Det er giftigt. Rigtig giftigt. Henriksson tilbage til Alanton med afslutning. Redning af Niklas Dannevang holder gang i. Horsen stadigvæk. Ja, det er Mikkel Jespersen, der flyver afsted med bolden. Aabæk. Aabæk med indlægget. Fænger udenom. André Bjerregaard. Bjerregaard vipper den ind i farzonen. Fænger. Får den ikke hævet ordentligt væk. Jespersen ind igen. Skudmulighed. Haldur Hansson med venstrebenet. Ja. Han vil gerne have en stemplingkendelse. Finn Bogason. Han er undervejs igen, Finn Bogason her. Nu har de en 2-mod. Let's go!
i Horsens defensiven. Det er totalt modsat, vi så i første halvleg, og har set i det meste af sæsonen. Fuldstændig vendt på hovedet. Silkeborg med helt andet udtryk fra første sekund i anden halvleg. Så var han ikke først på, og det giver en god omstillingsmulighed. Skov halser ikke lige frem tilbage. Jespersen halser til gengæld den anden vej fra Horsens. Ikke noget frispark. Og Bo Henriksen er ved at gå fuldstændig amok og ud af sit gode skin. Han er nærmest ved at... Og så er det jo kampe, de kan spille helt frit i. Så var det ikke til at skive. Næstved selvfølgelig, og de ikke presser noget som helst. Smart lavet Mikkel Jespersen. André Bjerregaard. Jespersen fri i feltet til slut. Tilfældighed. Bosen får den ikke. Han scorede også sin første seniormål her i Silkeborg for det her, i det her efterår. God overløring fra Mathias Nielsen op mod Mikkel Jespersen, der har vist sig fint frem efter han er blevet skiftet ind. Jespersen overlænet med hælen. Conor O'Brien ind mod Malte Bosen. Mathias Nielsen. Jeg får lukket det der.